Men først skal vi en tur ned på Ishøjs nye vandrehjem, som åbnede i torsdags. Vandrehjemmet er klappet og klar til den forestående sæson, men der har været stor travlhed til det sidste. Werner Bech, du er bestyrer af vandrehjemmet her i Ishøj. Om 48 timer går det løs, og når jeg kigger mig omkring, så er der hersker der febrilsk travlhed. Hvordan har du det i maven? Sommerfuglen er begyndt. Lad os sige det på den måde, ikke? Men altså, nu er jeg gået og snakket meget med håndværkere, både ude og inde. Og hvis du sådan kigger ude, ser det lidt værst ud måske. Men jeg går sådan mere koncentrere mig om det indvendige her. Men alle siger, rolig, rolig, i morgen er det færdigt. Og det holder jeg mig til. Ja, det holder du dig til. Men hvornår er det, I faktisk overtager vandrehjemmet hernede? I løbet af i morgen, omkring middagstid. Hvad får du selv tiden til at gå med? Arbejde. Jamen med hvad? Stort eller småt? Hjælper du håndværkerne? Nej, det gør jeg dog ikke. Jeg har rigeligt med... som du ved, der er forskellige funktioner hernede. Der er en butik, der skal besættes, reception, der skal besættes. Vi skal have nattevagt herned. Jeg forsøger at lave vagtplaner, leverandører ringer, hvornår kan vi levere ditten og datten osv. Fordi det er jo svært at komme frem og tilbage hernede, ikke? Også på grund af, at man skal til at have asfalteret osv. Så det er mere at holde tungen lige i munden og prøve at vælge de korrekte tidspunkter for at få de her leveringer frem. Fordi vi har jo fra i morgen af noget, der ligner 24 timer fra det tidspunkt, vi får det overleveret, til at blive helt færdige. Ja, fordi jeg tænker på, at der går nogle håndværkere, som er ved at gøre det indvendige færdigt. Der bliver arbejdet udenfor med asfaltering osv. Og så går I her faktisk også, inden I overhovedet har overtaget det, og jeg er begyndt at gøre klar, og selvfølgelig rykker det i jer. I skal have netop have telefonlinjerne klar, I skal have lagt madrasser i og sådan noget. Giver det anledning til konflikter? Det synes jeg ikke. Det synes jeg ikke. Det kører stille og roligt. Altså, efterhånden som lastbilerne kommer og tømmer af, så er vi ude og hente det derude, og vi skal jo løbe langt med det jo. Og vi slæver ind i vores kommandocentral. Vi har fået overleveret kafeteriedelen derinde og køkkenet, og det er sådan set det, vi har fået overleveret nu. Så som du så derinde, der var stavle fra gulv til loft derinde. Og ud fra det, så begynder vi dagen og siger, jamen så starter vi for eksempel med at gå i gang med huset derovre og få dem med dyner og hvad der nu skal ellers skal derovre. Ikke? Hvornår slår I dørene op? Ja, det gør vi jo torsdag kl. 14. Der kommer de første gæster. Har I udsolgt? Der er udsolgt på nær, tror jeg nok, tre-fire værelser, der ikke er solgt endnu. Sker der noget specielt i anledning af dagen hernede? Nej, altså ikke andet end, jeg har godt tænkt på en lille gimmick. Jeg mener, den første gæst overhovedet, der dukker op. Jeg har lavet et lille forslag til en gæst nummer et på vandrehjemmet her, og et buket blomster og et lille diplom til dem. Og det er gået helt retfærdigt til, for det er faktisk det, der er bestilt her tilbage i januar måned, netop til den første i 6., fordi de ville gerne være de første gæster overhovedet, der kom herned. Så nej, ellers sker der ikke spor andet end, at den 23. Kommer borgmesteren og klipper snoren, og så den 24. altså i juni måned, der holder vi så åbent hus hernede for alle Ishøjs borgere. Du har selv en fortid inden for turistbranchen, og nu skal du i gang med det her. Og det er jo også en form for turisme. Du kommer ovenikøbet til at bo meget tæt ved selve vandrehjemmet. Tror du, der bliver noget fritid tilbage overhovedet? Du spørger mig lige nu, og hvis jeg skal svare lige nu, så det bliver meget lidt. Det er klart, at Torben, de næste 3-4 uger, der kører du det hele ind. Man får rettet og justeret nogle ting. Der bliver der ikke meget fritid, men altså, jeg er meget fortrøstningsfuld. Det er fint personale, der er kommet på hernede, og de unge vil gerne. Og vi har fået flexjob hernede og forskellige andre. Det ser rigtig godt ud. Altså, jeg tror, i løbet af 3-4 uger, så kører det her på skinner. Det er jo også et vandrehjem med mange stjerner, ikke? Vi har fået maksimum stjerner hernede, 5 styk, ja. Og det forpligter jo. Ja, det tænkte jeg på. Det forpligter os. Hvordan vi ligesom holder den op? Jamen, det er klart, at de gæster, der kommer i morgen, undskyld, i overmorgen er det, vi kan snart ikke følge med dagene mere her,
Det er klart, at vi må lave en lille sæd til dem og undskylde roderiet, og der render nogle håndværker rundt, og vi har ikke nået det hele og så videre, og vi finder på et eller andet, altså. Det skal nok gå. Held og lykke. Tak skal du have.